Champagne-tårnet vejer i vinden. Premiere på aften, en ny kvinde. Her kysser vi lidt bedre, elsker lidt hårdt. Ja, her kysser vi lidt bedre, elsker lidt hårdt. Vi kan ikke elske for bare sex. Kom, giv mig hjælp til mit fix. Går af ved lidt bras, index. Blæs bagover, rammer dit apex. Rødt lys og røde lamper skinner i røde øjne. Rødt lys og røde læber reciterer røde løgn. Vil du tage mig med dig hjem, blot for glem mig i morgen? Vil du tage mig med dig hjem, blot for glem mig i morgen? Hvad så med? Velkommen til chili-smagning. Tusind tak for de 125 likes, og dermed har vi lovet at få en chili-smagning. Og jeg må indrømme, at vi har smagt lidt på forhånd, og det er drikke. Jeg tror Og jeg kan love, at der kommer rigtig mange udfordringer, jo flere likes vi får. Og I hjælper ikke så godt. 5 minutter efter eller senere. Ej, jeg dør. Chili Claus go home. Jeg kan så opleve. You gotta go and get angry at all of my